Jeg vil starte med at sige godt nytår til alle dem, der ser med. Og jeg vil starte med alle de flygtninge, der er her i Danmark og alle de andre lande i Europa. Jeg synes, der er alt for mange flygtninge og alt for få lande, der tager imod dem. Sidste gang, der var så mange, var ved 2. verdenskrig og 90'erne. Der var nogle flygtninge på mange danske motorveje, hvor nogle af dem gik i panik, fordi at politiet prøvede at stoppe dem, mens de var på vej til Sverige. Terroren i Danmark og Frankrig. Der har været en lille smule skyderi på Krudttønden på Østerbro og ved synagogen i København. 2 mennesker døde af det. Og i Frankrig har der også været en smule terror i hovedstaden i Paris. Og der døde en masse mennesker. Og der har også været en stor strøm af mennesker ind til Frankrigs ambassade i København. Så for at lægge blomster, og politiet var nødt til at rykke ud for sikkerhedsmæssige årsager. Ebola. Der har været meget frygt om den dødsensfarlige sygdom Ebola, men den er heldigvis væk i Europa nu. Ikke helt i Afrika. Der er også en masse ofre, og jeg vil også give en særlig tak til danske læger, der gik hjælp, der tog ned til Afrika og hjælp med Ebola. Familie og venner. Jeg har lige fået en hund, og jeg er rigtig glad for den. Der skete også en masse i min familie. Som eksempel, at min halvstoresøster blev gravid, og her i marts bliver jeg onkel, og det glæder mig meget til. Min bedste ven Sigurd har fået sin nummer 2 halvlille søster, og han synes, hun er den søde af dem. Mig og min bedste ven har også haft rigtig gode timer sammen i 2015, og jeg håber, vi får endnu flere gode stunder sammen. Gud bevare Danmark og verden.